vi optager en lille video her forud for jeres kamp mod FC Helsingør, men hvis vi lige skal starte med at tale om jeres seneste kamp mod FC Nordsjælland. Den er et par dage gammel nu. Kom de over det, og hvad tænker du om den kamp? Ah, det er klart, det var ikke som vi havde håbet og forventet. Første halvleg var meget rigtig tung, og jeg synes egentlig, vi starter kampen okay, men så går vi i stå, og vi bliver lidt overrasket over deres høje pres. Vi er lidt svært med at spille ud af deres pres. Og vores pres på dem, det er ikke eksisterende. Vi sagde, at vi får ikke sat pres ordentligt, og de får spillet igennem, og vi ender i nogle skidte situationer, og ja, kommer bagud 1-0. Og anden halvleg synes jeg faktisk, at vi startede okay. Vi er godt klar over, at det ikke er vores bedste kamp, vi spiller, men vi har spillet mange kampe dårligere, hvor vi har fået point alligevel, så vi havde selvfølgelig en tro på, at vi kunne få noget med, og vi kom også på 1-1. Og på det tidspunkt føler jeg ikke, at vi skal tabe kampen. Det får de et dumt mål på hjørnespark, og det er vi selvfølgelig rigtig irriteret over. Og det, vi er mest irriteret over, det er, at vi tager kampen på det tidspunkt, hvor vi kommer på 1-1. Så det var ikke, som vi havde håbet på, og det var ikke tilfredsstillende, og det var godt klar over. Men samtidig så skal vi også lægge kampen på hylden og reagere positivt, og det har vi allerede mulighed for på mandag mod Helsingør. Jeg tænker, I har jo... Man bager op til sin sæsonpremiere en hel måned nærmest, og ja. Der er mange på stadion, og så taber I... Det kan godt være sådan en maveplasker-fornemmelse, men kan I godt rejse efter sådan et nederlag? Ja, selvfølgelig. Det er jo ikke første kamp, vi har tabt en fodboldkamp eller været inde i en dårlig periode, så får det til at skyld. Men det er klart, at det er et mavepuster, vi får, men samtidig også bevidst om, at det er første kamp, og nu er vi i gang, og nu skal vi skal lære den kamp, og vi har set DVD, og det skal vi også gøre igen i dag, og så skal vi videre. Vi skal også huske på, at sæsonen er lang, og den lige er startet, og vi er godt klar over, at første kamp også var skidt. Vi kan også blive bevidste om vores evner og tro på os selv, at vi nok skal komme godt i gang, og det får vi mulighed for på mandag. Ja, Helsingør på udebanen, oprykkerhold. Du har nærmest spillet mod dem i anden division for nogle år siden. Det er rigtigt. Også, de er så i Superliga nu. Ja. Hvordan skal I gribe sådan en kamp an mod sådan et hold? Det er klart, de spiller jo samme formation som FC Nordsjælland, og det vi skal have gjort bedre, det er helt klart vores pres, vi skal have lagt ordentligt. Og så skal vi forsøge at ramme på vores omstillinger. Altså jeg synes egentlig, vi har optrækt til gode muligheder mod Nordsjælland, men som ikke rigtig løber lidt ud i sandet, og det håber vi selvfølgelig, at vi kan gøre bedre mod Helsingør. Og så skal vi spille vores eget fodbold og med en optimisme og tro på egne evner, og så skal der fuld skrald, vi har noget at repræsentere i hvert fald. Ja, det er jo sådan et hold, så omvendt vil jo sige, at sådan nogle skal lige bare køre over de halvtidsprofessionelle og sådan noget. Er det også sådan, I selv har det? Det er bare nogen, der skal ned og ligge? Nej, det er overhovedet ikke. Vi går til opgave med en vis ydmyghed, og det vil vi gøre lige meget om det her Helsingør og det her København lige med. Der er en grund til, at de spiller i Superligaen, og det skal vi også have respekt for. Men samtidig skal vi også have tro på vores evner, vi har helt klart nogle muligheder, vi kan gå ondt på dem, og det tror jeg også, vi gør.